Aarhus Rundt. Nu starter dagen, og foråret er på vej, og himlen er blå, og fuglene de kvider. Og som I kan se, så er alle påskeliljerne er sprunget ud og står her lige så nydeligt. Og hornviolerne er på vej. Det er simpelthen blevet forår. Og nu skal vi ned i værkstedet og komme i gang. Nogle af de spørgsmål, jeg oftest får med hensyn til bryllupper og brudbuketter, det er, hvorfor koster en almindelig buket, stor flot buket 200 kroner, og en brudbuket minimum 1000 kroner. Og det er, fordi det er to forskellige stykker håndværk. Og sådan er det med det samme. Håndværkeren skal i gang, så koster det jo lidt. Det, man kan sige med en almindelig buket, når vi lige tager den her med ind, det er, at den bliver jo bundet med stilkene ned og med det grønne imellem. Og at binde sådan en buket her, tager jo ikke mere end de der 5 minutter. Det tager selvfølgelig lidt, blomsterne skal behandles, det vil sige, at alle bladene skal af, og det hele skal sonjeres og gøres fint. Men at lave selve buketten tager jo ikke særlig lang tid. Hvorimod, hvis man går ind og kigger på en brudbuket, alle de her stilke, det griser jo. Det vil sige, at hvis en brud skulle have den her, så kan du både risikere, at bladene her griser, eller stilkene her griser, plus med vandet. Plus når den her den bliver taget op af vasen, så holder den jo ikke så længe, altså den skal jo stå i vand. Magien i brudbuketten, det er jo, at den kan holde hele dagen uden vand. Og at der ikke er noget, der griser. Det vil sige, hvis man ser brudbuketten bagfra her, så er den her den er blevet skaftet i brudkjolens stof. Der var lidt ekstra, der skulle klippes af nede i bunden. Det var lidt for lang. Og så er bladene jo lagt her lige så sirlig, så der ikke er noget, der griser overhovedet. Det vil sige, at den her brudbuket, den er fuldt ud lige så smukt i aften. Og den er faktisk også lige så smuk igen i morgen tidlig. Og det er, fordi de er blevet vandmættet rigtig godt. Og den måde, hvor de er lavet her indenunder. Den her har et lille stativ, der sidder her indenunder. Det kan man godt lige fornemme, den hvide kant der. Og det gør, at den har lidt oasis med sig. Den oasis her er blevet behandlet på en måde. Det vil sige, at der er ikke noget, der drypper fra den. Den bibeholder vandet i sig. Men den gør lige, at alle blomstens snitflader dernede får en lille smule fugt på sig. Så den holder sig. Den her brudbuket synes jeg var meget hyggelig, for det er en blanding af dansk forår, og så er der lige lidt orkideer i også. Det, der også er lidt imponerende med sådan en brudbuket her, det er, hvor mange stilke, der egentlig går i. Både med perlehørcenterne og den lille bovardia, og roserne og liljerne. Det, man skal huske, når man bruger liljer, det er også at fjerne de små støvdrager, så der ikke er noget, der griser kjolen. Det man kan sige med brudbuketterne, det er, at det er jo et håndværk, der tager at lave sådan en her, tager et par timer. Så det er klart, der ryger et par timers arbejde i, plus blomsterne, plus den lille holder derinde. Så derfor så ryger man jo op prismæssigt i en brudbuket. Men man skal altså passe på med at tage de almindelige buketter med, fordi det vil være frygtelig ærgerligt at ødelægge kjolen. Og det her blomsterhandleren, det er så frygtelig hårdt med, hvis man lige pludselig er grøn hele vejen ned over kjolen. Og det er jeg sikker på, at bruden også vil være frygtelig ked af. Så overvej, hvis I skal have en buket med, at få lavet en rigtig brudbuket. Fordi det andet, det er altså at gamble lidt med kjolen og med dagen. Når man laver bryllupsting, så er det jo meget små og fine ting og sirlige ting. Her på bordet til det her bryllup, der har de valgt at sætte Symbetium-orkideen, som skal stå i de små vaser i cirkler og så med bloklys imellem. Og hvis man også går over og kigger på dem her, det er til kirken. Vi prøver at se en guffrose her. Den store sweet avalanche, det her det er en avalanche. Rosen over i brudbuketten er også en avalanche, men det er den, der hedder sweet avalanche. En god idé, når man laver til kirken, det er lige at sætte et lille blad på, fordi så hviler den på regensglasset, så man ikke skal stå og få dem til at balancere. Her der er de lige til at sætte ned. Men vi har faktisk susende travlt, fordi jeg skal ned i turbinehallerne og lave en stor opgave. Og det gode ved turbinehallerne, det er, at man kan få lov til at gå ned og lave det dernede, fordi rummet er simpelthen så stort kontra mit lille værksted. At hvis jeg skulle lave tingene hernede, jamen jeg vil ikke engang kunne få det ind ad døren, jeg vil ikke kunne få det ud af døren, jeg vil ikke kunne få det ind i bilen. Det bliver simpelthen nødt til at blive lavet på stedet. Og så er det jo godt, at turbinehallerne er large med at få åbnet dørene, så jeg kan komme ind, da ting tager tid. Så kom med ned og se turbinehallerne, hvor stort tingene også kan laves. Og som I kan se, så har jeg virkelig nyt, at der er højt til loftet. Som I ved, hjemme i værkstedet, så er det begrænset, hvor højt jeg kan lave tingene. Men så er det jo rart hernede, at jeg kan få lov til at komme, og så simpelthen starte som Lego, og starte fra bunden af, så det hele bliver lavet på stedet. Fordi man kan ikke fragte dem her, når de først er blevet lavet færdige. Det skal være en rigtig forårsfest, så jeg har valgt at bruge den gule gærbra i den store.
Jeg har valgt at bruge den, der er en tand lysere, og i den lidt mindre. Og så har vi en viaburnum, og vi har lidt hirse, og vi har lidt lindegrenene. Lindegrenene har stået derhjemme og sprunget ud her i 14 dage for at komme til det her stadie. Og så er der lidt forsytia. De skal stå hernede en del dage, så det er med at få fyldt godt med vand på. Og så vil de egentlig bare stå og udvikle sig. Så der vil være stor forskel på, hvordan de ser ud i dag, og hvordan de ser ud på mandag. Men det er faktisk noget af det, der gør det lidt charmerende også. Vi har gjort ligesom kokkene, så her er den, jeg står og arbejder med. Og så er det gode ved scenen, at der er en over på den anden side. Og her kan I så se, hvordan den ser ud, når den er færdig. Der er også, vi har også puttet lidt små mini-påskeliljer herind, som simpelthen står på deres løg, fordi så holder de fint de der 6 dage. Men sådan her kommer den så til at se ud, når den er færdig. Og så er de ellers klar til fest her. Det er jo et stort arrangement hernede. Der er 28 brugere i spil. Og det er jo smadret godt med turbinehalleren, fordi der er god plads til det. En god måde på ligesom at samle det her meget store rum, det er at sige, jamen så for eksempel bordene har vi lavet meget, meget enkelt og rent, men så lige trækker den store gule gerbera frem. Og det samme har vi gjort nede i den anden ende, der er der nogle kaffebord, der har vi også pyntet med de samme blomster. Og det er sådan en god måde at gøre sådan et meget stort lokale som det her, til at det hele hænger sammen.